Vi trækker både Brand og Cthulhu. Det er fandme ulækkert. Det er en sindssyg combo. Er du sindssyg? What up, boys and girls? Velkommen til Hyggesten. En af mine favorit arketyper i Hearthstone, det er Cthulhu. Jeg synes bare, Cthulhu er mega nice. Så det skal vi spille i dag. Cthulhu skal vi spille i dag. Men kan man spille det i Demon Hunter? Det troede jeg ikke, man kunne. Men en af mine favorit content creator, når det gælder Hearthstone, det hedder Ruffle. Han spillede et deck, hvor han viste, at det kunne man godt lidt. Det er lidt et meme deck, men jeg elsker jo den slags deck. Det ved I. Så her we are. Cthulhu er lige der. Lad os sige nej tak, nej tak. Og så spiller vi den der Sigil Runner. Kommer den ikke til venstre nu? Det gør den ikke, den bibeholder sin plads. Øv, jeg troede lige vi kunne få Outcast fra tur 1. Det kan vi så absolut ikke. Så det gør den lige pludselig ekstremt dårlig faktisk. Jeg tror vi lader være med at spille den. Bare for at kunne... Er det for greedy mod en Hunter? Måske vi faktisk gerne vil have haft den 1 damage at trade ind med. Ja. Altså, Spectral Sight. Det er dobbelt card draw. Fordi det er outcastet. Yes, sir. Very nice. Deal 4 damage to all minions. That's nice. Alright, hero power. Det kan vi godt lide. Når han ikke evolver noget, så er det sådan lidt ligegyldigt. Lad os se, hvad vil vi spille her. Bare den her. Vi overkiller den der med 1 damage. Og så spiller han bare den anden Lynx med rush. Og så... Og så bliver vi flækket, men det gør ikke noget. Vi bygger vores Cthulhu lidt op her. Det gjorde han ikke. Han har da sådan en Lynx med rush. Nå, den har han åbenbart ikke brug for. Så det er Dragon Hunter. Hvad i alverden er det for noget? Jeg ved det ikke, men vores Cthulhu den er 10 nu. How you like me now, boy? Vores Cthulhu den er 10. Okay, lad os prøve at se, om vi kan få spillet Crazed Worshipper. Fordi så næste tur, så bliver den der outcast. Nej, den er allerede outcast. My bad. Men vi skal have spillet Crazed Worshipper også, fordi så kan vi gøre vores Skull of Gul'dan. Til, så kan den trigger outcast, nemlig så vi kan trække tre kort, som forhåbentlig enten er Brand eller Cthulhu. Hvis vi trækker en af de kort, så kan vi lave Brand-Cthulhu-comboen. Hvilket bare er nuts. Vi skal selvfølgelig også lige passe på, at vi ikke bare sådan straight up taber her. Ja. Yeah. Men de vil få dem til all minions. Næh. Og så bare vi spiller den der. Og så bare vi spiller den der. Og så ser vi hvad han vil. Mindst mulig value får vi ud af den her. Hvis han bare har et eller andet destroy effekt. Ellers så får vi nok to triggers på ham. Hvorfor Cthulhu hver eneste gang han tager skade. Og hvis ikke han rører ham, så har vi emulation hour til at lave 1 damage til alle minions twice. Så vi kan trigger ham selv 2 gange. Okay, destroy all one cost spells. Det var consume magic og... Okay, det var faktisk kun consume magic. Alright, så vi kan ikke silence nogen længere. Got it. Nice. Det er faktisk ikke dårligt. Vi kan spille emulation. Deal 1 damage to all minions twice. Det er lidt nogle frække sager. Og det kunne jeg faktisk godt finde på at bruge her. Ja. Mm-hmm. Og så tror jeg, vi siger... Ja, det er sgu ikke ligefrem en clean tur, det der, synes jeg. Men jeg prøvede bare at udvikle vores Cthulhu så meget som muligt. Og han er 15-15 nu, hvilket er pretty nice. Vi kan faktisk spille Outcast Runner, trække et kort, og så kan vi spille Skull of Gul'dan som outcastet. Vi spiller to outcast kort næste tur, hvilket er totalt sindssygt. Så det er vores plan. Ren draw tur næste gang. Hvis bare vi rammer Brand eller Cthulhu, der er det så også en tur, hvor alt det ændres. Der kommer Cthulhu's Chosen, okay. Skal jeg først spille den der? Ja, det bliver jeg sådan nødt til for at kunne gøre den her outcast. Ja, godt. Brand eller Cthulhu? Brand eller Cthulhu? Vi trækker både Brand og Cthulhu. Vi kan spille Cthulhu nu. Altså selvfølgelig næste tur.
Det er fandme ulækkert. Det er en sindssyg combo. Er du sindssyg? Ej, det er også heldigt. Det vil jeg sige, det er heldigt. Jeg ved godt, hans poison minion bare lige kan trade ind i den der. Men det gør ikke noget. It does not matter, fordi vi trader ganske fint med hans poison minion også. Rush Divine Shield. Nice. Alright. Vi har en Chaos Nova til gengæld. Det er lidt ulækkert det her, vi kan gøre. Det er altså noget ulækkert noget det her, guys. Vores Cthulhu er 19. 19. Vi har jo faktisk allerede vundet. Altså, vi har straight up vundet. Spørgsmålet er bare, hvor meget vi vil vinde. Hvor meget vil vi vinde med? Call of the Wild. Så summoner den en 8 cost minion, er det ikke sådan? Nice. Very nice. Cthulhu! Cthulhu! Nice. Altså vores Cthulhu skal bare være en big boy. Det er 100. This way. Big boy Cthulhu. Hvad er vores Cthulhu nu? 22. Wow. Og når den så bliver dobblet med Bran, så er det meget skadet. Det er rigtig meget skadet. Vi har sådan set lethal. Det har vi haft. Hold da op, der kommer motorcykel. Vi har sådan set haft lethal, lige siden vi trak den der combo. Nu trækker vi bare tiden, fordi vi er nogle idioter. Vi skal faktisk passe på, at han ikke får for meget på bordet. Fordi hvis han får for meget på bordet, så kan vi faktisk ikke. Så har vi ikke nok til at slay ham. Men det går nok. Okay, så der trækker vi et kort. Og det er den der. Og den spiller vi bare. Og så spiller vi den her. Oh god. Altså det her, det er jo bare ulækkert. Det fungerer rimelig godt det her. Altså must say, det fungerer ganske fint. Åh, gud. Han har ingen idé om, hvad der venter ham. Lige pludselig så laver han sådan et eller andet kill command, rush, eller charge, eller sådan et eller andet. Silly Axe. Den god tur, den der. God tur, my man. Hvad har vi her? Chaos Strike. I like. Crazed Worshipper. Yeah, boy. Yoink. Thank you very much. Så kan vi få buffet vores Cthulhu lige lidt mere. Hvis han i hvert fald lige trader ind på ham et par gange. Vi har kun 3 kort tilbage i vores deck, så vi trukket hele vores deck. Det er også bare sindssygt. Okay, nice. Very nice. Han har faktisk en del stats på bordet. Han har så mange stats på bordet, vi faktisk ikke kan garantere at få et win her. Hvis jeg taber den her, det kunne virkelig være komisk. Ej, det kunne være komisk. Lad os se her. Spectral Sight. Den kan vi trække de sidste 2 kort med. Og ja. Lad os se, hvad har vi her? Vi har 48 damage. Hvor meget har han på bordet? 10-15. Okay, vi er stadigvæk vundet. Kan vi trække de sidste kort i vores deck? Deal 4 damage to all minions. Ja, yeah, whatever. Tak for spillet. Det var en kæmpe fornøjelse. Okay, giv mit Hearthstone lige ned der. Okay, ikke helt. Det var tæt på, det gik ned. Thank you very much. It has been a giant pleasure. A huge giant ass pleasure. Det var et sjovt spil der. Jeg trollede også lidt til sidst. Eller, jeg trollede det meste af spillet, for jeg havde allerede vundet. Very nice. That's a win.
Vi sutter så meget. Vi spiller bare med de her latterlige meme deck her. Vi kommer ingen vej ind. Jeg kunne sådan lidt have tabt den der også. Åh, gud. Lad os, jeg tror det er fordi jeg vil installere et spil i baggrunden. Det, at det lagger ualmindeligt meget, synes jeg. Min computer er so super duper slow right now. Jeg tror det er fordi jeg vil installere et kæmpe spil i baggrunden. Den måske driller en lille smule. Nå. Here we go. Finding opponent, no game. Lad os se, hvad vi kan ramme den her gang. Først, altså det her, det første game her, det var også sådan lidt lol. Altså det var vi bare, det skulle vi vinde. Fordi vi var ualmindeligt heldige med Skull of Gul'dan. Men vi bliver jo ikke ved med at være heldige. Det er simpelthen ikke muligt at blive ved med at være så heldig. Jeg kan faktisk godt lide den hånd her. Det er sgu straight up keep, synes jeg. Ja, det tror jeg sgu det er. Ja, yeah. Det er et keep. Reborn. Mm-hmm. Roger that. Det bliver en hero power herfor. Det bliver en elektor. Reborn, det er virkelig stærkt. Det er noget hårdt noget at spille mod. Lad os se, hvad det ender med det her. Det er nok et hurtigt game, det her kunne jeg forestille mig. Desværre tror jeg, at det går ud over mig, det her hurtige game. Men vi må da bare lige prøve vores bedste, ikke sandt? Vi har en ganske udmærket kurve i hvert fald. Add a random Murloc to each player's hand. Okay. Og så fik jeg den samme, som han spillede. Okay. Den har da syg stats, den der 3-2, samtidig med den har en ganske udmærket effekt. Okay, vi skal til at have noget til at ske. Jeg vil meget gerne have fat i Chaos Nova, så jeg kan lave noget skade til alle minions. Okay, den overlevede han så, fordi han buffede. Nu begynder det at blive lidt problematisk for os allerede. Og jeg begynder at være der, hvor jeg tænker, der skal til at ske noget her. Jeg tænker faktisk, vi gør sådan der. Og coiner den der. Prøv at se, om vi kan holde os en lille smule ind i kampen her. Det går hurtigt. Jeg gad virkelig godt have en Chaos Nova trukket her. Den der laver 4 damage til alle minions. Den har vi brug for. Den har vi meget brug for. Det kan også være, at vi får brug for vores brand så meget, at vi ikke kan lave comboen med C'Thun, fordi vores brand bare skal spilles før. Hvad er det der? The next Murloc you play so it costs health instead of mana. Selvfølgelig. Selvfølgelig gør den det. Jamen klart. Fordi der egentlig bare ved med at spille de der lorte ting. Okay. Stadig 4 HP på alle hans minions, så vi trækker Chaos nu ved næste tur, og så får vi bare et kæmpe bordklær. Det er det, der kommer til at ske, og det håber jeg alle sammen er klar over, at det er det, der kommer til at ske. Han har 5 mana her, det er lidt skræmmende. Whenever you summon a Murloc, gain 1 attack. Den kan hurtigt blive træls. Okay, en fishflinger igen. Hvad får vi? If you're holding a dragon, summon 2 random Murlocs. Okay. Det gør jeg ikke. Det er simpelthen en mermy. Det er også en Murloc. Jeg troede bare, det var en mummy. Det er simpelthen en mermy. Okay. Vi trak ikke nogen Chaos Nova der. Så det sutter ekstremt meget. Men lad os da prøve at holde gejsten op. Den der skal væk i hvert fald. Vi kan silence en minion og trække et kort. Og vi kan også bare vælge at spille den der. Men han kan hurtigt blive clearet også. Vi vil egentlig gerne trække ind i Chaos Nova. Så jeg tror vi silencer en minion for at få lov til at trække et kort. Okay, deal 1 damage to all minions twice. Det er ret ulækkert. Vi kan faktisk clear langt det meste, hvis vi gør det. Og det tror jeg, vi gør. Lidt ærgerligt, vi trækker den, fordi vi dræber vores egen minion. Det sutter godt nok lidt. Vi kan også give vores egen hero 2 attack og trække et kort. Den er svær. Lidt ærgerlig over, at jeg blev nødt til at dræbe min egen minion. Det var nice. Okay. Ganske udmærket board clear til gengæld. Vi har brug for noget lifesteal. Har vi ikke noget lifesteal? Hvad er det? Det er Eldraki Warblades, der har lifesteal. Okay. Spectral Sight har også lifesteal. Kæft, det lækker. Ej, jeg har ikke snart installeret det lortespil i baggrunden. Der er mennesker ud foran mit hus. Your Murlocs cost 1. Hvorfor lækker det så sindssygt meget? Nej, jeg ved selvfølgelig godt, hvorfor det lækker. Okay, vi har brug for at få fjernet nogle ting her. Please, Disciple of C'Thun.
Den bliver vi nok nødt til at parre med Bran for at overleve nu. Nej, det gør vi ikke. Og nej, han har den der Anyfin. Er det ikke den, der hedder, hvor han bare samler alle hans Murlocs og alt det der? Den er rimelig irriterende. Den skal vi være forberedt på. Okay. Men vi bliver nok... Vi kan godt gemme Bran. Hold da op, det er lækker. Vi gemmer Bran lidt endnu. Okay. Hvad, hvor meget er det Anyfin, den koster? Er det ikke det, den hedder, den der, hvor han summoner en hel masse Murlocs og sådan noget pis? Jeg er ret over. Altså, det er imponerende nok, at vi har kunne holde bordet ned. Det havde jeg virkelig ikke regnet med. Det havde jeg virkelig ikke regnet med. Virkelig ikke regnet med. Blessing of Kings. Okay, dope stuff, boy. Lidt hårdt for os, men lad os prøve. Lad os prøve, vi snart, eller jeg håber, at vi snart trækker noget lifesteal, og der var den. Der var lifestealen. Det var fantastisk. Det vil godt lide. Jeg tænker faktisk umiddelbart, at vi spiller den der bare for at få noget taunt. Vi kan også spille den der og Bran for at buffe vores C'Thun lidt mere. Men vi vil hellere taunt. Vi skal til at spare på den HP der. Vi skal spare meget på HP. Måske jeg faktisk burde have svinget den der ind i, bare for at garantere at et bedre trade, hvis han kunne dræbe den her på en eller anden måde. Men han har vel ikke rigtig noget penge med. Han har ikke næsten kun minions i det deck der. Famous last words. Lad os se. Okay. Altså han har... Okay, nice one. Og det var lige nøjagtigt derfor, jeg skulle have traded min minion ind i hans 5-5. Fordi så ville den nemlig have været væk nu. Det skulle jeg. Jeg skulle have traded den ind i. Bare for at sikre mig, at jeg fik the value. Så det kommer til at bide mig hårdt i numsen. Men lad os se, hvad vi kan få til at ske her. Jeg vil i hvert fald gerne lige trække kort her. Deal 4 damage to all minions. Den ved jeg ikke helt, om den er for tidlig at spille. Det tror jeg, den er. Mhm. Jeg tror, det er for tidligt at spille den. Vi trader ind her, så måske bliver det sidste, vi gør. Det bliver måske det sidste, vi gør. Hvis han eksempelvis har Blessing of Kings eller et eller andet, så, eller en Anyfin, eller... Jeg ved ikke. Nej, Anyfin, så tager de ikke charger det. Jeg kan fandme ikke huske det. Vi har 6 HP. Vi ruller virkelig med... Blessing of Kings. GG. Han kommer ikke her til gengæld. Okay. Draw 3 cards og reduce their cost. Den vil vi jo gerne ud i her. Men vi har til gengæld også ekstremt meget brug for at kunne trade det her board væk. Jeg tænker faktisk Chaos Nova er nu. Jeg tænker faktisk lidt Chaos Nova det er nu. I grow impatient. Hvad hvis vi bare trader? Vi fjerner den, vi fjerner... Vi skal også godt være lidt greedy at trade her måske, men vi skal have noget healing. Vi skal have noget... Vi har desperat brug for healing. Der var I-beam. Der var C'Thun. Så det vil sige, hvis vi overlever den her tur her, så er det GG. Overlever vi den her tur, så er vi vundet. Så tror jeg sgu, vi har vundet. Hvordan det kunne lade sig gøre at vinde over den Murloc deck med sådan et langsomt deck som jeg har, det må I ikke spørge mig om. Ej, nu skal jeg også lige passe på. Han har 10 mana. Jeg tror ikke, vi har vundet noget endnu. 10 mana, jeg tror ikke, vi har vundet noget endnu. 10 mana. Hero Power, det er en god start. Fordi det betyder, at han måske ikke har noget bedre at gøre. Og det har han ikke. Wow. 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 Okay. Demon Hunter C'Thun. Hvem ville have troet?
Jesus, boys. Like den her video, hvis I nede med det Hearthstone content. Hyggesten. Det er det er imponerende. Et Demon Hunter Cthune deck, som rent faktisk fungerer. Måske fungerer. Vi vandt det i hvert fald.